Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minecraft på en server. Mig og min ven vi har vi har fået op sammen med Zacharias. Skud til ham, har også en egen YouTube kanal, det kommer op på skærmen her. Vi har simpelthen lavet den verden her. Det skal siges inden vi lige går i gang med spil og det der. Så jeg lavede nemlig, vi var nemlig allerede gået i gang. Og så problemet er, at jeg var nede, jeg havde lavet en masse optagelser og sådan noget. Men jeg ender med at dø, det var 30 minutters klip. Så jeg ender med at dø helt til sidst. Fik allerede bygget noget op, var nede i en cave. Tænkte det var lidt ligegyldigt at lægge ud. Så nu starter jeg egentlig bare forfra, men altså ikke mere jab, lad os nu bare komme i gang. Så ja. Her. Så stykke 3. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme ned i en cave. Vi skal nok lade lidt mere mad. Ja, er der nogle dyr et eller andet sted? Der er et ris lige her, og der er en kylling. Dø. Ja, tak. Lille cave. Lad os da komme ned af her og stille og roligt. Lad os lige få lavet en hurtig pickaxe, men da vi bliver dræbt af et eller andet, der kommer over. Kunne nemlig lige høre en zombie. Hvad er det her med? Jeg ved ikke. Au! Hvordan kan den ramme så godt? Kom her for! Og sådan. Og selvfølgelig tog jeg simpelthen nok sten med op til at lave en ovn. Så det kan vi da lige hurtigt skaffe her. Der var også kul der, hvis man skulle bruge det. Okay, oh my god. 2 crafting table, vi tager det. Der for nogen. Og så få noget mad ind her. Nej, hvad laver jeg? Så sætter jeg selvfølgelig noget træ ind, når jeg lige har noget af min kul. Ja, tak. Ja. Det er godt nok dumt at sidde og spise ret kød. Men jeg kan også ikke vente. Væk. Vi bliver nødt til at komme væk fra det sted her. Der er ingenting. Øj. Portal, hvordan så jeg ikke den? Kom nu, hvor lækkert. Hvor er det vigtigt? Hvor er det vigtigt. Er en kiste? Ja, tak. Okay, obsidian. Lad os bare tage det hele med. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad smite det gør. Vi kan ikke rigtig mine noget af det. Vi har 2 jern. Nej, vi har nok. Men hvad så sådan på den anden side, hvad skal vi bruge guld til? Lad os nu bare tage det. Hej, har jeg lige lavet 3 crafting tables? Altså, vi tager det. Så, jeg kan da godt nok ikke finde noget at spille. Der. For er det ikke. Hvad snakker jeg om? Okay. Hvorfor? Oh my god, nu... Eller nej, jeg kan selvfølgelig bare tage det ind. Sådan. Ja, men jeg fortsætter bare på tur på at finde noget spændende. Okay, der er en cave her, tror jeg. Okay. Nej, ikke sige der ikke er noget. Eller sig der er noget, sig der ikke er noget. Okay. Så det giver mig lidt nej på der. Okay, der er en. Hvorfor? Hvad så? Ja, ved du. Den der. Ja, kom nu. Ja, der er mineshaft. Vi tager det. Men før vi tager det, så burde vi måske lige brænde lidt med min mad. Der. Det
tror jeg gør sådan der. Oh my god. Kom nu lidt. Det her, det er så vigtigt. Hej, så slutter den her, gør den ikke? Eller nej? Nej. Den fortsætter. Okay, nej. Nej. Det er det. Jeg kommer til at dø. Jeg har ikke engang noget jerngear, kan jeg godt lave lidt selvfølgelig. Lad os lige se. Er det her en cave? En rimelig stor cave? Ja, tak. Okay. Der er nogle monster. Oh, shit. Oh my god, fuck, jeg fik et chok. Fuck, jeg fik et chok. Oh my god. Oh nej, den skræmte livet af mig. Oh shit. Okay, kom. Vi skal have, hvad kan vi overhovedet lave? Vi kan ikke lave leggings. Så det kan jeg nok, hvis jeg lige tager det der nu her. Ja, yeah. Det var dumt. Nej, hvor er det dumt, jeg laver leggings, når jeg allerede har guld. Oh my god. Okay, hvor jeg har virkelig bare ubrugelige ting med inventory. Det var måske... Ja, tak. Kom nu, let's go. Og jeg kan godt sige det på forhånd nu, hvis I tænker, hvorfor får han ikke achievementen, så er det fordi, at jeg har lavet en start før, som I kan scrolle tilbage til at se, hvis der I gerne vil høre, hvad jeg sagde før, og I har glemt det, så kan I lige scrolle tilbage, fordi at, det kommer til at være en holy jab, hvis jeg skal begynde at sige det igen. Så ja. Kom nu med jern. Oh my god. Kom nu lidt. Kom nu lidt. Så jeg godt med. Øj, jeg er klar. Okay, golden apple. Det er fint nok. Dem der gider jeg simpelthen ikke samle på. Beetroot seeds. Altså, jeg skal ikke rigtig bruge det til noget. Bare tage nogle fakler, egentlig. Altså, nu mener jeg virkelig ikke sige det her, det var den samme kiste, jeg fandt lige før. Okay, det er det ikke godt nok. Jeg troede lige, jeg havde hukommelsestab i, hvilken vej jeg gik. Okay. Okay. Ja. Oh shit. Jeg ved ikke, om I hørte det der, men det der, det er nok en af de ting, der har givet mig mit livschok. Det kan jeg godt love jer for. Men jeg ved hvad? Jeg tænker faktisk, at jeg runder af på episoden her. Vi har været noget mine, vi har fået lidt af hvert. Nogle forskellige ting. Et kort video. Slutter af her. Så ved jeg. Ses næste video. Ses vi der.